Jeg hedder Mathilde Kramer og er sprinter og træner i Frederiksberg Atletik. Jeg har påtaget mig trænerrollen, fordi jeg synes, den giver mening for mig. For at vi fortsat skal udvikle vores unge atleter, er det vigtigt, at vi har træning på højt niveau. I den forbindelse synes jeg, at vi mangler flere kvindelige rollemodeller i dansk atletik. Og derfor vil jeg anbefale eller kvindelige trænere i Danmark til at tage på et seminar, som Dansk Atletik laver i samarbejde med det svenske forbund her i foråret,